Ja, og vi laver lige vores natrutine, og vi kommer til at viske en lille smule, fordi at vores mormor og min lillebror sover. Så det er lidt... Jeg henter dit. Vi laver lige vores natrutine. Ja, I sætter mig på op, så ikke fordi... Ja, det er understandable. Jeg er rigtig behov. Det er ikke tit, jeg sætter mig opsat hår. Okay. Du kan lige tage kameraet, mens vi... Så er det bare at vaske mig i hovedet. Ja, okay. Og så tager jeg den her. Jeg synes, det er den eneste trøje. Er det den eneste? Og jeg har en cardigan med, og så har jeg en t-shirt med. Har du kun én trøje med? Og så har jeg en t-shirt og en cardigan med. Du har fandme taget lidt med på dig. Du kan tage noget af mit, det var lidt oversize for dig, men ja. Ja, det kommer til de dage, jeg har brug for det. Og jeg kan du løbe. Og fordi den er helt ny, så vi har haft en helt med til. Det er meget fedt, det her. Hvorfor den har så fløden der, den ikke? Det ved jeg måske, fordi... Min øjne. Hvad fanden er fløden? Den anden var ikke så fløden her. Jeg vasker lige mit ansigt faktisk. Jeg vasker lige mit ansigt. Is sticky. Øj, det er sticky. Ej, det er så dårligt. Okay. Idiot. Jeg ved ikke, om det er og someone takes some ligesom meget. Det er noget. And so I took this and rolled it on my lips. Your lips go on, but... Shiny. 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 Shiny Chinese. Jeg tror også bare, jeg beholder mine ting herovre. Eller måske rydder lige lidt op, fordi tøjlet skal jo ligesom også forbi alt. Så. Okay. Men du skal altid det jo på. Det lyder skide sjovt. Det gør jeg hver aften. Det gør jeg ikke hver aften, men når jeg sover sammen med andre, så gør jeg. Er du okay? Nej. Hvorfor? Du er okay? Okay. Min, det var det, jeg sagde ja til. Prøv at se. Blå tandbørste. Det er fantastisk. Nu kan hun have godt. Ja. Nu skal jeg stoppe lige noget. Er du okay? Kan du ikke lige forklare, hvad det er? En bøjle. Jeg vil have bøjler på, fordi Den er meget skidt. No one cares. Flere bøjler. Okay. Jeg tager lige en deodorant på, fordi jeg sover med et. Hun skal ikke lige dø, så... Sådan der. Jeg kan nok ikke få mig jeg synes bare, det er jo ret, det er faktisk... Det er okay. Okay. Hvad er det, jeg skal lige? Min lever. Jeg tager lige det af, fordi jeg kan ikke lide det godt over det hele. Sådan her.
Hun skal have sådan nogle teddybears på. Teddybears. Teddybears. Og jeg skifter ikke lige nu, fordi jeg sover ikke så meget, så det skal jeg sgu ikke se. Det ved jeg ikke, jeg har oversnart, tror jeg. Jeg har aldrig set dig i app før. Hvilken? Jeg har aldrig set dig i app før. Og den bliver Sådan der. See, I have teddybears. Teddybears. Oh, my husband. She's fucked up. Du kan bare lige tage kameraet med og filme, hvad du vil imens. Okay. Bare lige husk. Giv mig mit løg! Du skal bare lige huske at beholde det i den der form, okay? Okay. Fordi så er det først med. Så bare lige på mit imens. Vi ses. Du er fucking lusten. Vi ses. Jeg vil godt ikke lidt sove nu, men... Jeg får sådan en smart ind i det. Jeg får sådan en smart ind eller så ja. Okay, lige nu prøver jeg at vende den om, mens den her ringer over. Kan du det? Ja, det kan du godt. Lige nu, der er 5 minutter til.